Ej, kan I ikke tage dem? Ja. Vi går ind og åbner 29 så. Og der er fagligt møde derovre. Helt seriøst, det var faktisk sidste dag, at Jarl han fattede, at jeg gik til møde derovre. Eller hvad det der møde gik ud på over i bygning 29. Seriøst? Han troede jo sagt mig, at det var bataljonen, jeg var til møde med hver anden dag jo. Det var simpelthen så for, jamen prøv at jeg har sgu tid, altså jeg skal over, der er møde over i bygning 29. Der har jeg haft en rigtig hensigt. Ja. Jeg skal over og se noget. Så kan man vende til flatten. Åh, det er så småt. Mor! Jeg kan vide, hvad der skal ske, men det ved jeg heller ikke. Det skal nok ske. Og så 11. Og så 11 gange det her. Vi hører efter alle sammen. Jeg hører efter! Ja! Nu skal vi snart ind i en skov og gå, så er det vigtigt, at vi er samlet, så der ikke er nogen, der bliver væk. Vi skal lige holde sammen i en tæt klump. Kan du have det? Hvordan går det med dig? Ja, ja. Jeg fejler mig.
Hvad for noget? Nej, det aflægger vi, når vi kommer over til håndboldbanen. Så er lagt der op hele på den igen. Der skal de gå over til håndboldbanen, så ligger og han ligger lige derovre. Cirka 150 meter. Nej. Ja, det gør det godt. Prøv at tænke, når vi er ude at gå, så går vi med oppakning. Har vi nok 40 kilo, vi bliver rundt på, når vi er ude at gå. Altså, Det er mere end I vejer. Skoletaske, hvis jeg var fuld af mursten. Ja, det er faktisk næsten det, vi er oppe i. Camilla, vil du høre? Vil du høre, hvor Camilla hun kommer lidt ud i? Og sådan går jeg hver dag. Det er jo ikke andet end tur, det her vi er ude på. Ikke engang opvarmning. Lige nu der slæber jeg nok rundt på 10 kilo. Så det er ikke for mig det her. Og nu er vi kommet ned, vi stedet på en håndgrænsbane hernede. Der skal jeg aflægge våbne. Jeg skal ikke slippe på mere på dem. Man kan godt rundt med en cigaret i munden i pelsen. Hvad siger du? Man kan godt rundt med en cigaret i munden i pelsen. Så er vi snart dernede. Ja. Nu viser vi jer til hver ambition vi har. Der kommer nogle bange, og der kommer noget røg, og der kommer... Så kører de tilbage. Det er jo på PMR-pladsen. Det ligger herovre. Det har sådan noget cirka... Ja, der er det. Far, hvor meget vejer det? Vi skal jo også have det der. Nej, ja, 8 kilo. 7 kilo. 7 kilo. Er det mere nok? Ja, det er for sådan. Det er jo stadig Så det kan du, når vi går i gang, så går du bare i gang med at rundt de her ting her. 17. Okay, det er godt i sådan her. Det skal godt i sådan her. Ja, det skulle da ikke. Det er meget simpelt. Har du aldrig set det før? Det er lige det. Det vejer 17 gram. Det Jeg vil altså gerne, at vi kommer hjem. er lige det stykker. Det vejer 17 gram. Hvad har du? Jeg har ellers... Mens du gik? Ja, det tror jeg faktisk. Det kan være med det. Vi har ikke gå tilbage efter det. Jeg afslår bare. Nå, skal vi gå lidt stærkere? Vi er så sammen. Hvad flyver du over? Ikke noget.
Hun tog altså 2 ture. Det gjorde jeg også. Ja, Ja, for lille. det er så. Var du med drengene? Ja, så var en eneste bil, der var med drengene. Og lidt sej. Hold da op. Den her, din mor er stolt for det. Det får jeg også. Alpine, de sad bare og ventede på Camilla. Alpine, de sad bare og ventede på dig, Camilla. Så vi kunne få noget mad. Ja, jeg fik også en god velkomsthistorie. Camilla, hun skulle sige. Ja, hun var den eneste pige, der var med. Så er det altså lige meget. Vi kørte mig en tur i vejen, og jeg kan se hele tiden. For lige meget. Okay, nogen der lader lige spor ind på pladsen. Det tror jeg også. Ja, blå. Det håber jeg da i hvert fald. Hvad er det her? Det er ikke... Forældrene til det. Det er super. Jeg skal lige rundt med, så går nok lige til program. Glæden her igen. Hold kæft, du er legebarn, Margrethe. Ja, jeg er så glad for, at jeg har fået den igen. Lad os det der dyr i sport. Nej, den er fundet. Det er den her, den er fundet. Så har vi stumperjakker. Hvordan og hvorledes har du en formation, du har kørt af? Jamen, hvis jeg går ud på pladsen nu, så er jeg sikkert også selv. Og så det er vi jo Åh, drenge! Hør lige efter! Vil du have det ude på... Om 1 minut, så er Emilie, hun har fødselsdag. Den har en ægte kort. Om 1 minut er vi klar til at synge fødselsdagssang for hende. Nej, vi skal synge. Nej, det er ellers 100 år. Hvad er det? Springstoffer? Ja, det skal være bare en dreng. Springstoffer! Nu skal I gå derhen. Håndgranater! Gå derhen. Håndgranater! Hvad sker håndgranater? De er der i. Må jeg få en? Nej, nu skal I gå derhen, ikke også? Et krudt håndgranater. Vi skal gå derhen nu alle sammen. Må jeg prøve Gå nu at derhen. kaste en? Gå nu derhen. Prøv det her så. Kan I høre den? Der kalder I. Dem skal I bare tygge i. Hvis I tygger meget hurtigt, dem så... Vi er i gang med noget. Alle sammen kan se og høre mig. Du synger fødselsdagssang med. Og flot det hele op, Ritter. Og flot det hele op. Markskade. Skal vi bare begynde at synge så? I dag er det Emilies fødselsdag. Sådan der. Tillykke med fødselsdagen, Emilie. Velkommen til instrumenterne. Det kan jeg sgu ikke alt det der. Vi tager gevær først. Og det er 8 granater.
Sixbane. Jeg er lige ved at starte kameraet op. Vi har panservand på. Jeg kunne godt ikke klare det panser. Så hvad siger du, du kører? Nå, men Det er forklaret om det, eller? Nej, hvis du bare fortæller rødstrøg. Hvad har vi? Hvad starter vi ud med? Gevær. Gevær. Håndgranat. Nu må du så slippe for herren. Det er ikke nu. Og Sixbane. Den er under 10. Og røg. Stadigvæk tror jeg. Nej, det må I ikke. Det var helt vildt bare. Tilbage. Tilbage. De ligger i kassen, hvor der er isposer. Hvor vil du finde den? Der er ikke nogen løn. Jeg tror faktisk ikke engang, du kan. Bil. Bil er specielt for lige her. Og så står du bare foran. Og så og så kan du selv. Og hvis der er nogen, der har spørgsmål, for eksempel du er i Afghanistan. nej, hvor lang tid skal vi bruge på det? Ja, du skal smide i skraldespanden, Mille. Hop, lige så meget jeg får vise, at jeg er søgerpropper, så kom herover. Jeg kan ikke få mere. Og så hjemme sammen, og så sætter det med i øvrigt. Hvor kom vinden fra? Jeg kommer ikke derfra. Altså, tændsæt til.
køre den her vej her. Vi skal bare smide begge to på en gang, Ja. så det giver ordentlig effekt. Ja. Og begge røg på en gang. Har jeg ringet ind til vagten og sagt, at det er nu? Nej. Det er det så. Og der kommer kun et zigzag. De ved godt, at vi er herude. Ja. Et stik. Eller flere med ude, ikke? Hvad er hovedvagt? Det er også derude i skoven og har børnefødselsdag. Ja, vi laver lige en demo af noget løs ammunition herude nu. Og ikke får nogle meldinger ind på noget guld eller brav, så ved vi hvorfor. Det er godt. Vildse ved jeg godt. Ja, det skulle vi gerne have i hvert fald. Det er godt. Okay. Det er faktisk godt. Så. Tre gæk lidt lort der. Ah! Er du klar, Pil? Skal jeg tage ind? De sidder fast. Hvad? Bare kast. Jo. Hvor finder vi live?
Må vi ikke godt? Den må jeg godt. De er meget varme. Den der konceptkummer, den er... I må ikke røre ved noget af det, vi lige har skudt af nu, fordi det kan altså brænde jeres fingre. Er der nogen, der fryser fingrene? Den her den er god varm. Den er ikke ubehagelig. Det er bare sådan, du kan varme fingrene på nu. Godt tilbage og sæt jer igen. Over og sæd på halvcirkel. Pas på den, når der er varm. Så smider du den lige, så den ikke får den med. Nu skal I tage det over igen, og I må ikke røre ved dem her, fordi I er sindssygt varme. Det kan vi se på dem. Det kan vi også høre på dem. Over og sæd igen. Der er vildt røg. Kom nu over og sæd den. Der er sgu god til. Ja, den er god på den. Den er sgu da. Jeg tænkte, jeg kunne have den på kinden, så er den nok ikke for varmt. Det vi har her, det er det, I kalder en bazooka, det er korrekt. Herinde i forsvaret, der kalder vi det et panserværnsvåben i stedet for. Det man har, det jeg står med i hånden her, det er egentlig bare et affyringsrør. Når det er en skarp udgave, så inde i det her rør, der ligger der en granat. Færser ind. Og det eneste jeg har her, det er egentlig bare det rør, der gør det, hvis vi granaten er. Nå, det er de to forsigtige, vi... Rent udstændigt, så bruger vi jo ikke de skarpe på, fordi de ødelægger forhold til mig i forhold til det. Det vi bruger i stedet for. Ja, den er virkelig Ja, vi har godt. så det der indstik i enden herovre, og så sætter vi det ind. Og det vi så skyder af, det er sådan en lille hætte som den her. Igen så giver det et lille knald, og så kommer der en røgsky, og så er det det, der symboliserer, at vi skyder panserværnsvåben med.
Det er et 84 mm granat. Og de små patroner, I har fundet herude til vores gevær, hvor store var de? De var fætter. Ja, men I kan I huske millimeter? Du er tæt på. De store her. Ja, det er selve størrelsen. Kan I huske, hvad jeg kaldte dem? Hvor mange millimeter var de i størrelsen? Ja. Har du fattet dem? Kan I huske, jeg sagde 5,56 millimeter. Så kan I godt se, hvor stor forskel er, når den her så er 84 millimeter, ikke også? Den er lidt større end sådan en halv liter sodavandflaske, lige har stået den lang tid ude. Er vi klar til at høre den også? Ja. I kan høre på mig. Ja, I må heller lige, ellers hvis ikke I hører på mig lige, så tag lige og sætte fingeren i øret. Men når man står med den her, så skal man jo kunne ramme noget. Derfor så har vi her ovenpå, har vi sådan nogle sigtekorn. Og nogle håndtager hernede, så man kan have den her oppe på skulderen. Fuldstændig ligesom i filmen. Ikke over på min bil, tak. Som sagt, så det her det er ren øvelse. Det vil sige, der kommer altså ikke noget ud af hylster derovre. Hvor er hans hjælper? Han er skudt. Du skal have hjælper på. Han er udfaset. Det er sparet væk. Hvem råber op, lad spise? Det gør han selv. Ja. Det er kun med dysker nogen, der har hjælper. I er klar, hva'? Yes. Op med stryg. Nu kommer. Det var sådan nederen. Ej. Hold da op. Nej, men hvis du ikke ser en raket nytårsaften, så kan man også ilde ud af røven på den, inden du flyver op i himlen. Så er det samme, der sker, når man skyder sådan lidt her. Så kommer det ilde ud den vej her, og så ryger raketten den vej ud. Ja, det ved jeg godt. Det var fordi det her det ikke var det rigtige. Det er kun det, vi leger med, når vi øver. Hvad var det? Nej. De er helt blanke, mand. Der vil altså ikke være nogen kommer ud af enden på sådan en fastfornærmsvåben, når det er den skarpe. Hvis man er fixbane, jeg kan ikke få Der sådan en. kommer så meget tryk ud af bagenden på Jo, sådan en selvfølgelig. raket. Ja, det tror jeg da ikke, de skal have de 15 meter tomme. bagved, der må ikke være nogen. Det er det. Det får man gerne afsted, hvis man er inden for 15 meter af den. Det er en forholdsvis meget, så der er rigtig stort tryk på den her. Har I nogen spørgsmål på nogle af de ting, jeg har gennemgået? Det skal vi rise igen. Og vi må prøve den? Ja. Ej, I må godt lige prøve at sætte den rundt, så I kan få lov til at se den bagefter. Men I må ikke have lov til at se den. Det må I også. Ja. Om 15 år, når du finder her værnepligt. Så kan I lige sætte rundt og sige. Nu skal du prøve at skyde mig at gøre. Nå, nu har vi kigget på en masse ammunition. Ej, jeg samler lige Det er jo hånden. så ikke til andet sukker også. Nej, jeg skal overhovedet. Nej, Farligt, nogen der er 3 sekunder. nej. Skal vi ikke have kage? Og Ilona, du skal også prøve at skyde mig at gøre. Ja, Ilona, det skal jeg nok gøre, Ilona. Kom nu her. Jo, kom. Ilona, kom nu. Du vil så gerne. Jo, du har selv sagt. Og nu Kom her. I går rundt, så det er så vigtigt, at I tager det stille og roligt, og I ikke kaster rundt med det. Først så prøv at sænke det med dig på det. Jeg tror, det der ligesom at slå med en kæft eller andet, men Eller den der, Det er som om, at hånden er lige blevet bedøvet sådan. det er også ret stryger ind i mig. Ja. Ilona, jeg har lavet den her til dig. Nej. Jakob skal nok skære kagen. Ja, det har jeg selv burde. Ilona, kom nu. Du har selv sagt, du vil prøve det. Fordi det er en diamond i lommen. Fordi det er diamond, der prøver at smide den ind i gardinen. Ja, det skal du lige bare ved. Gå med dem i hånden. Det larmer lige så meget. Nej, I må ikke smutte på jorden. Har I ikke et skraldespil her? Hvad skal man med dem her? Så skal I gå over og spørge Ilona, om hun har en skraldpose måske. Eller Jakob. Det kan være Jakob. Ja, ja. Det må I hjertens gerne. Ja. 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 Så det er den jo så. Hvad for det? Jeg sagde bange 6 gange. Ja, ja. Den er god håndvarm. Den ligger rigtig varm. Vi har dem med igen. Hvis ikke du vil have med igen, så kan jeg lige så godt bare Jakob. trække løjer. Jeg er sparket! Ah. Det er sparket.
Hold dig førerne. Hold dig førerne. Bum. Ikke bakker ud. Den ligger lige derovre, den plastikpose. Ja, det er okay. Så er det alligevel godt, jeg blev ude. Lige når der kommer på. Nej. Helt. Ja, Kan du så huske dengang, fanden vi du skulle ud lavet og... Kan du huske dengang, man var ude og samle boller deroppe igen? Ja, for at genlave lortet. Og det er bare et... Det er den der lille Det er kakao derovre! Og en finger, der kommer ind over. Ja, så skal vi ud og samle bøjler. Ah, Og der var ikke det der specielt værktøj til det. ja, for der er sådan en lille jern. Den følger med i de der, og du får en helt ny kasse, de der penge eller tændsatser der. Så ligger den der i den der, så samler bøjler. Som sidder og kommer bagefter. Nå, det var nede. Ja, så er alle mand ud, så samler vi bøjler. Jamen, vi har smidt 100 hånderne. Ja, så skal I finde 100 bøjler. God fornøjelse. Og forresten gemme i spidten, den skal I også lige huske at gemme jo. Jeg var glad første gang, jeg sagde, nok, vi går ud og finder nogle bøjler. Nej! Det kan bare ikke. Der vil jeg sidde så på kammeret. Kom de sidste, så er der kage! Og det er ikke, de er slet ikke registreret nogen steder. Nej, det ved jeg godt. Dem købte jeg over på Umax. Dem derovre. Ja. Så kom ned så Ja, det var over enden. 200 boller, så jeg købt for ikke 150 kroner. Lasse! Ja. Og alle de andre, kom herover! Nu! Kom så! Jeg har næsten en hel lommefuld på her. Ja. Ja, men den skal jeg have, den skal jeg jo. Alle jer, der står her nu. Vi skal over i køen derovre. Hvorfor ikke få noget? Man spænder. Nej, ikke sådan noget som det her. Tak. Det skal jeg aflevere tilbage igen. Ellers så bliver jeg bunget. Kan det bruges igen, eller hvad? Kan det bruges igen? Ja. Vi har allerede brugt den flere gange i dag. Nej. Hvor er den der? Nej. Den er du, der var. Den er du, der var. Den er du. Giv mig min du. Bare skru den derud af. Ja. Nå, har de ved at få nogle kage, eller så okay. Det er da bare lige lave en oprydning bagefter. Jeg ved ikke, hvor mange jeg har. Vi har flere. Wow. Jeg har fyldt hele den her lomme. Jamen, jeg står også i kø. Hvor er skraldeposen henne? Jakob, kan du finde det pose? Den ligger her. Vi går lige over til bilen. Den ligger der. Thomas. Thomas. Der ligger 30 poser her. Værsgo, jeg fandt en kumple til. Lige der. Lasse, hvis du skal i retten Tak. Kom på køen. Jeg kan finde mange kumple. Nej, jeg har fundet nogle. Vi har 5. Jeg har stadig den her. Skal vi have dem i lommen? Må jeg få? Nej. Den må ikke få den. Nej. Ja, men den er sgu der. Nej, der har jeg fyldt væk, den havde. Nu har jeg 2 af dem her. Der kan jeg derovre. Må jeg godt prøve at skyde med den? Det skal være 18 år. Ja, Jacob. Hvor skal vi have det hen? I den her, eller hvad? Ja. Hvad så, Ilona? Du prøver at finde det her. Det vil jeg ikke, far. Far, hvad var nødplanen? Det er mig. Der er ikke nogen nødplan. Der har aldrig været en nødplan. Det er bare noget, jeg har sagt. For det skulle være snestorm.
Og tsunami, hvis der skulle blive... Lad os ikke mere. Ja, tak. Det må du gøre. Nu lige vente til Lone kommer. Lukas! Din sodavand! Hvor er Lukas? Er der nogen mangler nu? Man var på et stykke for hver kilo, man var under 100. Og et for hver, man var over. Da jeg må faktisk få 4 stykker. Det undrer sgu da ikke nogen. Nu lukker jeg. Nej tak, jeg har taget. Så vejer I. Ham der. Sådan er det jo bedre. Så er det lige om den der. Jeg var direkte oppe i rektorbordet. Bøks! Skal du ikke have kage? Ja, nu har jeg kraft, lige taget kage til, så har du 5 også at æde det. Nå, det er godt. Jamen, det er frugt, der ikke er skudt. Det er jo snyde folk. Ja, det vidste han ikke. De stiller dem op på en rank. Skal du se, hvor mange af gram med bagenden får den til at slå? Den er ikke blevet skudt. Nu er I sløret. Powerslide. Den har ikke blevet skudt. Ej jo, Må du se? det har den. Jeg kan selv se. Dem, der har sådan nogle her, de bliver skudt. Nej, det er jo lige meget, fordi han har set flere vildvåben med dagligt. Han har set Ja, her. det er så sikkert. Og hvad skyder I kun 5-6 den største, Og hvor hun skyder i 12 ikke? Bare han siger, at det er 14-5, der stående på altanen og peger over på den blok med de hvide mennesker. Det er 14-5 er vejen frem. Og hvorfor har du sådan en lille pistol? Din far har en, der har sådan her. Min far får tilsendt noget hvidt pulver i nogle ting, der er kaffe på. Det kan være, nu er jeg begyndt at gå over mod bemærkpladsen over. Så den der bog, der har jeg fået, hvis du bruger mere end 2 mandstandsbøger. Jamen det passer faktisk, hvis at masser af livet kender sagen, så kunne du godt lige køre med. Ja. Og så hiver den op på... I gaver på det op. I ikke bare har brugt den alene. Altså. Det jeg hører næsten sige, det er, at han tjener godt. Jeg forstår det ikke. Okay, så blev det bare ikke. Det står op i bygningen deroppe. Rigtig lagt lidt op over, det står op og trækker de 2 der. Hej, hvorfor tager I den ikke op i kroppen? Det gjorde vi med den første jo, det gjorde helt galt. Jamen, det har vel ikke været svært, og Dunderklumpen vel har gjort det. Nej, det er så ikke så fint. Køb og gokke. Det er det samme. Jakob, vi skal ryge cigaretter igen. Ja, vi skal. Det er jo ikke noget godt. Ja, et rigtig godt eksempel at stille over for børn. Jeg prøver at høre, Jona her, hun har jo kraftedeme haft, hun har haft gang i 4 smøger på den tid. Ej, jamen, hun er også kæderyger. Ja, der ligger en mand til lige oppe bag bilen. Jeg kan ikke lægge sammen med Jeg har den. lige smidt den derovre. Okay. Jeg burde have vidst, at bare man gemmer dem lidt, det er ikke noget. Nej, Graves ned, og alligevel. så graver de det op igen. Det er som en hud. Ja, det har han. Og derfor sidder han på uniform så stramt. Så er jo til forældrene i morgen, så går man på lidt mere end alt det. De får bare lov til at vente. Ja, de kan ligesom ikke komme ind og hente den, så det giver sig selv. Det var jo så træls, hvis de kører igen. Unger, vi stiller jer herude på 3 glæder. Altså, vi har et program til klokken 3:30, det kan ikke gå Vi er godt med sådan. Så skal I alle sammen gøre, som om I græder. Så der er Lone dem med derovre. Fordi så kan vi... Hvad får I over? Så er vi med som over og begynder at forklare. Ja. Altså, det er nødt til at gå nu. Geværen, dem smider vi ind i bilen. Fint. Geværen smider bare ind i bilen. Ja. Jeg har lagt mit ind. Christian, ikke? Og Pils ligger også derinde. Der er jo en grund til, at vi skal på kasernen. Men
Det kan også blive bag i rent og fint. Der er i bilen. Skal I ikke det? Eller skal jeg tage det? Jeg bliver bare tage ind, så går mig og Lone med ungerne. Okay, så jeg tager det. Ja. Så lad os gå. Jamen, er der nogen af jer, der er med i gardinen, eller? Vi begynder bare at gå. Reder! Reder! Hvornår er med? Hvornår er med? Jo, kom. Du kører derovre også. Ja. Hvad bliver han fuldstændig? Legebarn. Se, der kører derovre, der er sådan helt smadret. Ja. Der kan jeg køre sidelæns over. Fjern de unger derovre. Kom herover! Det lyder som værnepligtig. Mig og Lone, vi tager ungerne. Så skal jeg til at lege. Og jeg kæft, leger bare, mand. Ja. Prøv at høre, det er så fedt at køre bare med 3 år i den Prøv at sætte håndbremsen, man kører på fordækket. Du kan fandme helt bagud, så begynder du bare at køre bagud. Det er dig, Jeg kan godt få sådan, at køre sidelæns hele vejen. Hey! Min dør. Ja. Hvor langt skal Skal vi ikke køre med dig? Nej, det går helt fint. Men han er ikke bedre end professor. Vi skal løbe. Nej. Værsgo. Man kan ikke blive kørt. Det går da være. Det er lige derovre i hjørnet, vi skal ind. Ja, lige fra den vej der kommer en port derovre, der skal vi igennem. Der er ikke ret langt. Ja, så lige inden den der, ikke også? Jakob. Og hjælper. Kæft, det leger bare der. Kan jeg snuppe lidt på det, eller? Nu kommer lige tilbage de der flasker så. Nu skal I ind på kasernen, og så er der en opgave til jer der. Det kan jeg se. Vi sætter tøjet af. Og vi skal tøj der. Ja, fordi vi skal gaver. Nej, det skal vi først, når vi kommer til magten igen. Siger du ikke? Hvad siger I ikke? Prøv at sige mig. Vi skal gøre det igen. Nej, du må ikke se. Vi skal løbe hele vejen. Du må ikke sige til nogen. Vi skal løbe hele vejen. Du må ikke sige til nogen. Jeg har sagt til alle sammen. Vi skal løbe hele vejen. Ja, nej. Nej, jeg vil ikke løbe.
Jeg vandt. Det var en gættekonkurrence. Du havde et magasin, og jeg blev altså ikke løbet hele vejen. Skal jeg heller ikke. Jeg tror, den ligger herinde. Nej, de der. Træk over og aflever jeres sodavandsflasker. Der er en skraldepose her. Hvad hedder det, der er i? Det hedder bare en skole. Her. Det er fandme godt. Det er min også. Det er super. Jeres forældre bliver stolte af, når I kommer hjem. Ja, jeg har det. Har jeg også en sådan? Heldig. Nej. Vil du se mig i åbne gaverne? Vi gør det alle sammen. Yay! Nej, jeg har ikke kniv på mig. Træk væk fra døren. Væk fra bilen. Her. Hør nu, der har en kniv for helvede. Så er der en flaske. Så er der Emilie! Pizza! Jeg fandt en mere! Emilie! Hvor er du? Emilie! Jeg ved godt, hvad Ja, men I skal ikke ryste. Ej, hvad er ofte? Det får du se. Det var ikke længe. Men den er ikke lang. Nej, det er den ikke. Er vi jo dræbt? Vi har altså fået hår. Godt. Vi begynder at gå nedad. Ja. Vi begynder at gå. Dem, der har glemt tøj herovre, skal lige have det med. Jakob. Min lomme, den er fuld af patroner. Der er så mange herude. Så går vi. Jeg vil gå med dig, far. Vil du have en? Vil du have en krut, Camilla? Ellers du lugter af raketter. Hvad har du? Så lugter det, far. Du lugter af raketter. Ja, det er rigtigt. Og vi ser, der ligger mange af de der røg, den ligger over det hele herude. Må du godt få den, så? Det er jo ikke noget værd, det er ikke en affald. Jeg tror ikke, at jeg selvfølgelig blev glad for, at jeg har så med hjem på det masse pulver, der er der i. Så det sviner over det hele. Jeg har 12-6 mm. Jeg kan se dem heroppe fra. Fordi jeg har 12 patroner. Kom nu, må du se dem, der kan stop. Det er, når du pakker gaver op. Hvad? Når jeg pakker gaver op. Det er ikke, når vi pakker gaver op. Når jeg pakker gaver op. Emilia, pizza er det klar. Kan vi lige prøve lige mærke? Prøv lige at mærke lige her. Prøv lige at mærke her. Nu er det meningen, man må blive beskidt. Ja. Du er travl. Et til siden. Et siden. Du får bare komme til på den. Når jeg kommer igen, slukker jeg bare for en tid. Hvad er det nu? Hej, jeg er skæg. Nej, det går de op fra. Må vi komme med? Det er sgu ikke helt godt. Hej på! Hej, under er. Kom nu med. Hey! Ejke! Du må ikke gøre det der. Du kan blive kørt ned. Hvad gjorde du? Jeg holdt bare på bilen og løb med. Camilla, kan vi ikke nu bytte? Nej. Fat på mig! Når vi kommer hjem, så kan jeg tage over. Og så op på... Det er vist så dejligt, at vi ikke har læst på den her gang. Camilla, har du mikrofoner? Vi er herovre. Vi skal ikke op til vagten nu. Ja, ja. Ja, ja. Hvor mange har du? Hvad er det? Hvad for noget?
Så skal vi op. Så op der. Ja, nu, vi har en opgave herovre nu. Men det er bare fordi, de skal have patent. Jeg har derinde. Hvad er det? Åh. Ja. Så jeg ved ikke, om der er bil eller hvad. Ja, bil. Så kan vi åbne navnet. Ja, der er en opgave lige heroppe nu. Det er flotte unger. Børne! Åh nej! Børne, kom her! Pas på, skat. Jeg har lige selv. Ej. Det er utroligt at lære det. Jamen, det er fordi, jeg løber rundt med den. Det er til mig. Nej, for nu må jeg ikke gøre, for nu er det bygget. Der er bygget herovre. Der ligger over det hele. Og der er på en af de andre, de har jo lommer og skilt op. Det er min også. Nå, så er det lige meget. Det er min, ikke? Jeg har hørt en sko. Der var lidt. Og jeg har fundet alle mine håndtag. Jo, jeg har mange. Jeg har også 2 håndtag. Det var for den der patron, den der, jeg kun gjorde én gang. Og højre hånd. Ja. Og så har jeg, tror jeg også, så har jeg også den der på 6. Må jeg se? Til bank. Og så til min på tv'et. Og til tv'et. Nej, jeg ved ikke, om vi kan se det på computer. Man føler sig lidt indianerjungsagtig. Jeg filmer jer. Men der var knyttet sig til den. Okay, nu skal vi vise soldater fra en dag. Der er uden pis. Far! Stil lige der fra. Det vil altså både pis og hat. Det skal lige fine i. Vi har været soldater en dag. Vi har været soldater. Hvor er min store tog? Så skal I til løbe! Sæt nu i gang! Sæt nu i gang! Kom nu. Ej, den skal du ikke have med ind, den der. Nej, fordi der ligger pulver i, det er for giftigt. Den skal smide. Ja. Ja, så det tager du med mine forældre. Det er ikke bombe. Hvad er det? Det er... Så er bare videre hernede. Ja. Helt seriøst, han har en dag. Helt seriøst, du kan hælde 2 runder. Jeg hopper bare. Det har jeg ikke. Jeg har lige taget lige så mange som mig. Så gad jeg. Jeg synes, det var bare lidt længe. Det er komkat. Ja. Bare var en bog. Ja, nu skal vi til det der med doggen. Giv mig 5. Jo. Du er for nem. Jeg tror, vi skal slippe den der helt bag. Mikkel, jeg fandt en betonring på brugt. Det har jeg i 2 år. Jamen, så skal jeg aflevere den. Jeg fandt også en, der har gået. Jeg afleverer den med det samme. Yes. Må vi gerne grave der? Der er fugleskæg, Ej. Fugleskæg! Halv cirkel derhen til. Hvorfor halv? Jo, så kan I høre, hvad du sagt. Hvad skal vi til? Hvor skal jeg stå herinde? Jeg kommer op på 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Så, herovre! Derovre! Alle mand! Jeg er ikke bange. Jeg er ikke bange på min alkohol. Kom nu derovre. Derovre. Thomas. Nu begynder at køre igen. Godt, så har vi en lille opgave, vi skal løse her. Oppe oven på tårnet her, der har vi 2 mænd, som er kommet galt afsted. Det er kun dukker der deroppe, så der er ikke noget smart. De her 2 folk, de er kommet galt afsted med deres ben. De kan brække benene deroppe. De skal lagt på en borg, og så skal vi få det fast på borgen. Og så skal vi have det ud over nu. Og vi skal have borgen til at komme deroppe fra, og ned til også hernede. Det kan vi ikke, så kommer de galt afsted. Hør efter! Måden vi gør det på, det er, at vi tager nogen op og trækker noget tog derovre fra og bliver ned stille og roligt. Og så skal vi have nogen til at tage imod, når de kommer ned derovre fra. Vi skal nok få besked alle sammen. Det vi gør, det er, at vi deler jer op i 2. Og så ryger I over i 2 grupper, og så skal I gøre det derovre fra. Og I skal nok alle sammen få mulighed for at være både oppe og nede. Og vi er 18 mand, så vi deler op i 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Vi skal her. Og herovre. Vi siger alle sammen. Hør efter. Alle jer, som er herovre, I skal over i bygningen på venstre side over. Og alle jer andre, I skal på bygningen i højre side. Vent! Hey! Tilbage! Kommer. Kom, så er du hele. Men skal vi gå op på den der? Ja, vi får det hele. Godt, hør nu efter. Når nu I kommer op, så er det sgu vigtigt at høre efter den instruks, der er deroppe. Hvis man falder ud overfra, så går det galt. Så smager man så rigtig meget. Så gør, hvad I får besked på, og ikke gør mere end det, I får besked på deroppe. Okay? Ja, I må gerne kigge ned. Også se, at I bliver træt i øjnene. I trækker over trappen derovre. I trækker ind over trappen derovre. Hvor kommer den energi fra? Det ved jeg ikke, eller hvis jeg får en øl. Det er rigtig sjovt. Jeg synes, det er meget sjovt, men fuck, hvor er der meget energi. Ja. Øger! I har fået alle folk op nu, så det kan godt være nogen af dem, vi skal sendes ned igen til at trække borgen. Hvem er borgen herovre? Jeg går lige i bilen og henter de ting, jeg skal. Jeg skal tage kamera. Kører du til vagten bagefter? Ja. Nå, okay, så de der diplomer. Ja. Så lige kalde deres navn. Så bliver de glade. Det er umuligt. De er helt oppe at køre. Det her det er simpelthen det vildeste i hele verden, altså. Jeg troede faktisk, nogen af dem ville have højdeskræk. Jeg troede, der var nogen af dem, der ikke kom derop. Det var ikke noget. Det har de glemt. Ja. Øl! Den vej ud af. Lige så meget I kan. Jo bedre I trækker den, jo mere kommer foran mere ligge. Hvis I ikke trækker, så vil I have den i væggen op. Okay? Så I skal, det er nu, I skal samarbejde. Ja, men hvis I ikke gør det, tænk på, at det er selv, der ligger der, der kommer skade deroppe. Det er I tænkt på. Nej, det falder ikke ned. Den kommer stille og roligt. Alle dem, der står deroppe, de sørger for, at den ikke falder ned. De sænker den stille og roligt. Men det er ikke sådan, den falder ned. Er det sådan, I gør? Ja, det er det, vi øver. Du bruger Thomas. Og så skal vi også arbejde sammen. Så er det vigtigt, at den her mellem jer også, det er også at stramme op.
I skal først begynde... Jeg gider ikke holde det her. I skal bare passe på, at I ikke falder i det. Du behøver ikke gå med det i hånden. Du skal bare passe på, at I ikke falder i det. Og I må også godt ligge jeres side, hvis du bare vil have fat i dit sønsår. Det er fint nok. Du skal bare passe på, at I ikke går fat i det, okay? Du skal komme. Det er vigtigt, at I to I arbejder sammen, ikke også? I skal snakke sammen hele tiden, så I hele tiden trækker alt, hvad I kan. Men I skal først begynde på det, for jeg skal nu. Ja. Og jeg gør sådan her. Så er fordi den ene trækker hårdere end den anden. Ikke også? Så I får hele tiden på en lige. Jo mere lige I er, I gør det, jo bedre kommer han ned. Kasper, lad mig gå tæt. Nej, ikke nu. Skal vi nu? I skal lidt længere den her vej her. Lidt længere derovre. Træk. I skal have linjen stop. Gå tilbage. Ikke nu! Ikke træk igennem. Vi skal bare sørge for at linjen hele tiden er stramt, som den er nu. Indtil videre. Bare hygge ned. Nej, det gør I ikke. Fordi så kan de ikke holde den deroppe. I tænker på, at I bruger en slæk sådan her nu. Og I kører den ikke. Lille stille ned. Jamen, du skal have ud over, jo. Hvis du kommer lidt længere tættere på, så kommer han stille og roligt ud over her. Så træk. Ikke. Nej, ikke så meget nu. Lidt længere tilbage. Det er så, han kommer stille og roligt ned her. Han er tung. Men Kasper, du må bare hjælpe. Stop for Stop. Det er frem igen derude over. Jeg har jo Træk. Træk. Vi holder den. Begynder at gå tilbage. Så begynder jeg at trække. Ikke nu, træk ikke. Kom her. Træk derovre. Se, I skal ikke lige. Træk. Træk. Stop med at trække. Så, vi ser, at vi får manden ned. Det var godt, jeg skulle ikke længere tilbage. Kom nu, Stefan! Han var 50 kilo. Han var mere, han var nok 2 af jeres vægt. Han er kommet ned. Så er det okay. 10 minutter. Finder jeg ham lige igen. Det var sjovt. Igen. Nu er det vores tur til at komme derop. 17 over 3. Okay, det gør vi. Du må gerne gå derop. Jeg vil gerne lige gå op og kigge. Vi når ikke engang mere. Skal jeg tage med? Skal jeg tage med? Nå, vi er ikke mere. Vi er hvad? Nej, klokken nu kan I snart hente jeres forældre. Nej. Ja. Jeg vil gerne. Skal vi så lege togtrækning? Ja, vi leger togtrækning. Nej, vi skal ikke bruge det. Så. De får brænde Vi skal ikke vikle hænderne ind i dem og alle de andre ting. brænder hænder. Jeg vil prøve at se, om vi kan gå op og kigge.
Ja, det må jeg gerne. Jeg må godt kigge. Han er fyldt set. Ja, det er han. Det er derfor, det gør ondt, når man slår ham på underne. Det er min høn, kan have. Vi skal samles herovre. Ja, det skal holde. Så, alle sammen herovre. Hallo. Derovre på den anden side. Vi skal ned i gang. Skal lige samles derovre. Det kan vi lige nå den her Leopard 1 på vejen tilbage, hvis den holder der. Ja. Jeg gå på torven her. Godt. Efter! Se på mig alle sammen. Yes, sådan der. Vi skal have den der dukke der, den skal herfra, og så skal den over ved siden af den anden dukke. Kan vi godt finde ud af det? Ja, selvfølgelig kan vi det. Så alle tager vi den dukke der, og så er vi klar til at løfte alle mand. Den anden side også. Der er også bare nogen i den anden side. Alle sammen løber fra en side. Børnene nu, de er så fede. Hvis vi nu står mange mand her, og nu er vi alle sammen i den anden side, og nu er den anden side, den er spændende. Og lige så bliver bilen, han bliver viklet ind. Jeg kan simpelthen ikke overskue. Det var ikke det var mig, der lå der. Skal lige holde Victor. Ja. Nå, så kommer vi ikke fra det. Jeg er skyde på 50% af folk, der op de billeder, det så godt. Det ville være priceless. Bare stå og filme, ja. Det er hele dagen, hvor det er en skade. Nej, Det kunne lige passe, at det var nu. vil det ikke være bedst, at de får slik og sådan noget hernede? Altså, bare så kan de gå og rende og spise det på vej derovre. Jo, det tror jeg egentlig. Nej, så prøver de godt. Nej, papirerne får de bare derovre. Altså, de får samtidig. Ja, alle. Pas egen. Okay, du har en meget stor lomme. Jeg har med de store lommer om der, vi kan gå helt ned til. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, et eller andet omkring. Jeg mangler en. Mangler vi en? Nu skal jeg tælle jer. Nu kan man have det. Og mangler vi en nu? Det var ham, vi glemte på håndgrænsbanen. Der er ikke noget, hvis man ikke stiller til tiden, så skal man sådan sørge for transporten. Det er ikke det, som vi har lært efterhånden. Ja. Ej, det er næsten sødt jo. Ja, alle sammen klar på den side der. Ja. Nu skal jeg til nu foran. Han kommer bare. Jeg går lige se, om den lever, den holder der. Bil! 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 Jeg går lige se, om den holder en lever 1 hernede, jeg kan kigge på inden. Okay. Hvor er Victor henne? Hvem er Victor? Victor! Jeg kan ikke finde min kugle. Hvor er Victor? Og det er dig. Jeg ser ikke smide. Og lad mig ryste. Jeg ryster den der heller ikke. Er du sikker? Ja. Du får en straf. Okay. Hvad er straffen? Kommer ind den der, bliver først åbent igen på mandag morgen. Det vil jeg. Hvorfor altid mandag? Fordi der er vi på arbejde. Stille. Så, hold kæft! Og rolig. Jeg har taget ørepropperne ud nu, så I behøver ikke at råbe. Ikke mig. Har du noget, Jacob? Nej, ikke andet, vi skal til at moppe. Godt. Det der sker nu, det er, at vi er ved at være nået til vejs ende. Så nu skal I vise de soldater. Så nu går vi ikke sidst igen. Det vil sige, at vi søger at gå i takt. Og så går vi stille og roligt, og så går vi ikke og råber og siger ind på kasernen. Nej. Er vi med på det? Ja. Godt. Rundt, op mod vejen der. Og så er vi klar til at sætte i vejen. Væk. Og så skal vi have sømanden til at gå ind på galæden. Ja, her står det. Jeg sagde det ikke så, du er. Så ikke er det, så kan jeg tæve dig. Andre spørgsmål. Min far kan tæve dig. Ja, så begynder det at komme. Det kan godt være. Men er din far her? Så er det utroligt dumt at tro mig. Så er vi klar. Deling. Mars! 1, 2, 3. Og så fremad. 1, 2, 3, 4. 1, 2,
3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, ind for glæde. 3, 4, 1. Kom, fortsæt med at gå fremad. Kom. Hallo, Batman. Kom ind i rækken. Hallo, Kom, jeg står på rækken ind til de andre. Nej, du gjorde ikke. Nej, det er ikke. Det er mig, der skal ikke. Jeg holder både en Berger og en Leo 1 derinde. Jeg slår dem med min skubber bag. Jeg holder både en Berger og en Leo. Uanset hvem det er. Jeg skal lige efter dig. Skal vi? Jeg vil godt huske selv. Nej, så er det lige for. Hallo, er der ikke en damer? Den ligger i bilen. Jeg har min lige her. Følg nu bare efter. Hvad er det, du sagt? Hvor mange er der? Der er piger og damer her. Der er fægte nogle biler her. Gå nu på en lang række, det kan ikke være så svært. Kom nu. De har et busser her. Ej, hvor er I kloge. Hvor er der en bus? Nej. En lang række, ikke også? Kan vi med den der? Må vi komme med den? Ja, se nu efter foran, ikke? Det kan jeg godt. Det her er en kampvogn. Det er en Leopard 2. Er det dem, der kører rundt i Afghanistan også? Der er den bare sandfarvet. Nej. Den har vi siden herovre. Det er en Leopard 1. Det er en lidt ældre model, det der. Nu har vi lige 2 minutter. Så I kan skynde jer at kigge på dem, og I engang kommer op på et spejl eller noget. Nej. Jeg låner en. Ikke for lov. Kom. Hvordan kom den om? Det er så noget, der kommer med for sådan noget. Det er lidt faktisk sammen. Se mig! Det var op her. Hvis det begynder at samles de forældre derude, så når de bliver ikke nervøse. Hvis der begynder at komme forældre til ungerne her på en halv, og hvis de spørger, så går der cirka 20 minutter, hvis de begynder at spørge.
Fordi de har lige opdaget, at der er en kampvogn, nemlig vi skal se på. Så, det er orden. Ja, hej. Ja. Men, hjælper du lige Louilla? Hun ville gerne lige hurtigt. Hvor er Louilla henne? Her! Kan du godt komme? Har du kamera? Ja, fint. Okay. Det er rigtigt, vil du se? Ja. Jeg må ikke få dem. Vil du se? Ja, så vender tanken. Vil du se? Nej, det Jeg tager kan, vi. jeg kan ikke se. Jeg viser den. Du må ikke have, hvad det hedder, dine forældre, de kan få straf Så, for at så er have vi det. herovre igen. Jeg kan lede. Hold da. Du må ikke have det. Det er altså rigtigt. Jeg er sikker på, at jeg forældre må ikke gerne have det tilbage lige om lidt. Er det to? Så er jeg 3. Så, over til igen. Det er de andre, de laver. Skal I også? Og det der røst med den der. Du har jo ikke mere brug sin alligevel, så Kasper ikke til galt med. Udmærket, så er vi klar. Venstre. Hvem er han inde på gædet? Han er blevet ikke godt. Der er ikke noget mere. Nej. Der er ikke fasthed. Det er nok ude at køre. Det er sandt. Vi er alle sammen tælle med. Camilla har skrevet meget på mit kort. Rigtig meget. Jeg har skrevet bag i siden. I ikke tæller nu bag, eller hvad? Prøv at foran, der tæller det. 4, 1, 2, 3, 4. Kan du også nu komme op? Hvor langt er der? Nej, Der er ikke så langt. Hvor skal jeg åbne den her? Udenfor. Det er ude i dag. Jeg synes, jeg har en papir her. Hvad? Har vi en flak? Jeg tror, vi bare skyder. Bum! Nej, lad den ligge. Ja. Hvad? Nej, så er en start. Kom nu, træk op. Træk op. Det tror jeg også, det gør. Bare hele tiden gå i det skridt, Camilla hun går i. Og Camilla står foran. Det er Louilla går i, og Louilla så videre. Træk op. Har vi et hul igen? Kom så. Så har vi lige hul igen, og så lukker.
Det trækker ind. Så overhælder du. Så er de huller slukkes igen. Jeg har sidestik. Sidestik, det er bare et tegn på, at svagheden begynder at fjerne sig fra kroppen. Det har jeg altid lært. Så har vi lige hul med at slukke. Og så har vi lige et lille hul igen. Og så har vi lige et hul igen. Vi kan redde til vagten. Hold det der der. Hvor er der sådan? Jeg gider ikke, det hele Kom også nu, til at løbe. kom nu. Vi er inde på rækken. Nej, det er ikke. Du har da gerne skille rigtig der. Jeg er lige herinde. Jeg er ligeglad med det hold. Så tager jeg den her af. Så har vi lige bedt hul, der slukkes. Nej, jeg er ligeglad med mit hul. Jeg er ligeglad med det hul. Jeg er op. Ja, jeg er også ret. Det hul er ligegyldigt. Jeg vil hellere have den der på hælde, så længe jeg er op til det. Ja. Jeg gider ikke med det hul. Nej, der er langt. Er du oppe i vagten? Den holder inde på parkeringspladsen. Okay, det er i orden. Hej. Hold op, vagt. Løb op og hent det. Op ved den lille gelé, så holder den op. Der er I to turtelure der. Op og lukke et hul. Nej, det er for langt. Jamen altså, det bliver længere og længere. Kom nu. Kom så. Jo, du kan så. Man kan altid. Du prøv at tænke, når jeg er gået 40 km, og jeg siger, at jeg har også ondt i benene. Så siger jeg bare, ved du hvad, jeg skal bare lige gå derhen til. Så når jeg kommer derhen, jeg skal bare lige gå der med det kun. Nej, det er noget, du vil op. Nej! Og det er fordi, de andre, det er fordi, vi er langt bagefter.